I vores projekt undersøger vi, hvordan medlemmer af Klub Matas oplever og forstår begrebet værdi. Matas er Danmarks største forhandler af skønheds- og plejeprodukter, og deres kundeklub spiller en central rolle i relationen til kunderne. Vi ønsker at finde ud af, hvad der får medlemmerne til at føle, at Klub Matas skaber reel værdi for dem, og hvordan det påvirker deres loyalitet over for brandet. Vores undersøgelsesdesign tager udgangspunkt i et survey-design, som vi har bygget op i faser. Første fase består af kvalitative interviews, hvor vi spørger Klub Matas medlemmer om, hvordan de definerer ordet værdi. De temaer, der opstår i interviewsene, bruger vi til at udforme vores survey, så spørgsmålene afspejler medlemmernes egne forståelser. Denne tilgang giver os altså en tydelig kobling mellem empiri og teori og hjælper os med at skabe et mere afrundet og præcist billede af, hvordan medlemmerne oplever værdi. Vores undersøgelsesdesign er illustreret i et flowchart, som viser, hvordan vores data bliver skabt og analyseret fra interview til survey til analyse. Ved at starte med interviews og derefter udvikle en survey baseret på de fund, kan vi sikre, at vi ikke på forhånd lægger en teoretisk ramme ned over deltagerne. Det betyder, at vores design altså giver os et resultat, der bygger på kundernes egne oplevelser, og dermed et svar, der matcher vores problemformulering, hvordan definerer medlemmer af Klub Matas begrebet værdi. Faseopbygningen styrker både validiteten og troværdigheden, fordi vi arbejder systematisk med vores data og skaber flere lag af empiri. Vores primære data består af interviews og survey, mens vores sekundære data er artikler og teorier, som vi bruger til at underbygge og perspektivere resultaterne. Survey-designet sikrer, at vi måler præcis det, vi ønsker at undersøge, og at spørgsmålene er klare og målrettet. Vi har arbejdet med at minimere fejl i dataindsamlingen, blandt andet ved at fordele roller, så den samme person ikke både indsamler og evaluerer data. Det reducerer risikoen for bias. Vi styrker reliabiliteten ved at bruge standardiserede metoder, og dele af undersøgelsen kan gentages for at sikre konsistens. Vores sekundære data bygger på artikler, hvor værdi defineres og undersøges. Her arbejder vi blandt andet med et eksperimentelt design i teorien, hvor vi ser på, hvordan manipulation af variabler kan forklare årsag og virkning i oplevelsen af værdi. Vores argumentation er opbygget efter Tullmans model for at skabe en tydelig og faglig begrundet sammenhæng mellem empiri og teori. Påstand. Medlemmer af Klub Matas definerer og oplever værdi forskelligt afhængigt af deres behov og kontaktpunkter i kunderejsen. Belæg. Interviews og survey viser, at nogen oplever værdi gennem rabatter og point, mens andre oplever værdi gennem anerkendelse, service eller fællesskab. Hjemmel. Kunders oplevelse af værdi afhænger af subjektive behov og kontekst i overensstemmelse med vores realistiske objektive tilgang. Rygdækning. Sivan og Furby 2020 dokumenterer deres Mixed Methods undersøgelse, at mennesker ikke har én entydig forståelse af begrebet værdi, men fortolker det på forskellige måder, som kan inddeles i 6 dimensioner. Normativitet, relevans i hverdagen, validitet, stabilitet, konsistens og bevidsthed. Artiklen viser desuden, at en kombination af kvalitative og kvantitative metoder er særligt velegnet til at afdække sådan komplekse begreber, præcis som vi gør i vores design. Dermed understøtter artiklen både den teoretiske antagelse om værdibegrebets flertydighed og vores metodiske tilgang. Styrkemarkør. Vores resultater gælder med høj sandsynlighed for vores målgruppe, men generaliseres ikke til hele befolkningen. Gendrivelse. Nogle medlemmer oplever ingen værdi i loyalitetsprogrammet, eller oplevelsen kan påvirkes af faktorer, såsom pris eller vaner. Vi har anvendt ChatGPT som støtte i vores proces, ikke til at lave selve vores analyser for os, men til at kvalificere vores metodevalg og strukturere vores argumentation. Vi har fx brugt prompts som, hvordan kan vi koble vores interviewfund med kunderejsen, og hvordan ser en Tullman-model ud i vores kontekst. Udbyttet har været, at vi har fået bedre overblik, mere præcise formuleringer og et mere solidt undersøgelsesdesign, mens selve indholdet af analyserne har vi selv udviklet. Samlet set giver vores undersøgelsesdesign os mulighed for at belyse fænomenet værdi fra flere vinkler. Vi arbejder både kvalitativt og kvantitativt, kombinerer primære og sekundære data og strukturerer vores argumentation med Tullmans model. Det giver os en metodisk stærk og valid tilgang til at besvare vores problemformulering, som er, hvordan definerer medlemmer af Klub Matas begrebet værdi.